I den her video der vil jeg vise formlen for opsparingsannuitet og gældsannuitet og komme med et eksempel. Opsparingsannuitet er, når en bankkunde indsætter et fast beløb hver måned. Og det vil altså sige, at nogle af de første beløb, som kunden sætter ind, vil trække renter i lang tid, mens nogle af de sidste ikke vil trække renter. Formlen for opsparingsannuitet er A N B gange 1 plus R ente minus 1 divideret med R. Og AN er her beløbet på kontoen efter N-indbetalinger. Det man skal være opmærksom på er, at den endte indbetaling ikke trækker renter. B, det er så indbetalingernes størrelse. R, det er renten. Og N, det er antallet af indbetalinger. Jeg har lavet en figur for at vise det her med, at man indsætter et fast beløb flere gange, som trækker renter i forskellige tidsperioder. Det første beløb kan man kalde B1, og når det har trukket renter, vil det så blive til B gange 1 plus R i N minus 1. Årsagen til det her N minus 1, det er, at det sidste beløb, der indsættes, ikke trækker renter. Det næste beløb, B2, vil trække renter i kortere tid. Så det vil blive B gange 1 plus R opløftet N minus 2. Og sådan bliver det ved, indtil man når til det, man kan kalde B N minus 1, altså den næst sidste indbetaling, som trækker renter i en periode. Den sidste indbetaling, som jeg kalder BN, den trækker slet ikke renter. Lægger man alt det her sammen, så vil man få det beløb, der står på kontoen efter de her N-indbetalinger, altså AN. Jeg kan se, at B indgår i alle de her led, og derfor kan jeg sætte B uden for en parentes. Så jeg kan sige, at AN er lige med B med 1 plus R. Og så kører det jo bare opad her indtil N minus 1. Og det jeg kan se her, det er, at der taler om en quotientrække, altså forholdet mellem nabotal er konstant. Og det betyder, at jeg kan bruge en formel til at udregne, hvor meget det her er. Der kan jeg så bruge den, der hedder Sn, det er summen af den her quotientrække. Og det er så lige med A gange Sn minus 1 divideret med S minus 1. Nu kan jeg så prøve at sætte de her værdier herfra over i den her sumformel. Og her der kan jeg se, at A over i den her formel, det er den første værdi, som her er B. Det vil sige, A det er lige med B, mens S det er quotienten, som her er lige med 1 plus R. I det, at når man dividerer to nabotal, så vil man altid få 1 plus R. Så nu kan jeg altså indsætte mine værdier i formlen. Så AN, det er det samme som B gange 1 plus R ente minus 1 divideret med 1 plus R minus 1. Og her kan jeg jo se, at det her det er det samme som R. Så det vil svare til at sige, at AN er lige med B 1
1 gange 1 plus r i ente minus 1 divideret med r. Og det var den formel, som jeg ønskede at bevise. Jeg vil gerne bevise formlen for gældsannuitet. Og gældsannuitet, det er, når man har lånt nogle penge i banken, for eksempel, og man så betaler tilbage af en fast ydelse. Formlen for gældsannuitet er følgende. H hovedstolen lige med y gange 1 minus parentes 1 plus r i minus ente divideret med r. Og nu vil jeg lige forklare, hvad de her bogstaver de står for. H er hovedstolen, altså det lånte beløb. Så har vi y, som er ydelsen, den terminslige ydelse. N, som er antal afdrag. Og R, som er renten. Når jeg skal bevise den her, så sætter jeg kapitalfremskrivningsformlen lige med formlen for annuitetsopsparing. Og kapitalfremskrivningsformlen er Kn lige med K0 gange 1 plus R op til ente. Og annuitetsopsparingsformlen, som jeg beviste før, er An lige med B gange 1 plus R op til ente minus 1 divideret med R. Man kan altså sige, at det, man afdrager, det skal være lige med det lånte beløb med renter, og derfor jeg sætter dem lige hinanden. Så kan jeg sige, at her skriver jeg så, i stedet for at skrive K0, skriver jeg H som er hovedstolen. Det bliver H gange 1 plus R ente, og så i stedet for B skriver jeg Y for ydelse. Med Y gange 1 plus R ente minus 1 divideret med R. Nu vil jeg altså prøve at isolere H her. Starter med at gange med en R på begge sider. H gange 1 plus R ente gange R med Y gange 1 plus R ente minus 1, så jeg får oplevet den her brøk. Herefter dividerer jeg med alt det her 1 plus R ente gange R for at isolere H hovedstolen. Det vil sige H lige med Y gange 1 plus R ente minus 1 divideret med 1 plus R ente gange R. Nu vil jeg så dividere alle led herovre på den her side med 1 plus R i ente for at reducere udtrykket. Så hvis jeg fortsætter herover, så kan jeg se, at det bliver stadig H i med Y gange 1 plus R i ente divideret med 1 plus R i ente, som er 1, minus 1 divideret med 1 plus R i ente. Så dividerer jeg også udtrykket hernede med 1 plus R i ente, og det bliver altså bare R. Så står jeg tilbage med det her udtryk, og det kan jeg reducere yderligere, hvis jeg bruger den potensregneregel, der hedder 1 divideret med A i ente. Det er lige med A i minus ente. Og det kan jeg altså bruge her, hvor jeg kan omskrive det her udtryk til 1 plus R i minus ente. Så det her udtryk, det bliver samme som H i med Y gange 1 minus 1 plus R i minus ente divideret med R. Og så vi kan altså se, at det er det udtryk, som jeg vil bevise, altså udtrykket, en formel, der beskriver gældsannuitet.
Jeg vil nu vise et eksempel på, hvordan man kan bruge gældsannuitetsformlen, som er H lige med y gange 1 minus 1 plus r i minus n divideret med r. Og i det her eksempel, der er der en dreng, der vil låne nogle penge, fordi han skal have et nyt køleskab. Han låner 5.000 kroner til en rente på 0,8%, altså 0,008, og han skal betale over 12 afdrag. Spørgsmålet er nu, hvad ydelsen bliver. For at finde ud af det, så skal jeg isolere ydelsen herovre i min formel. Og det gør jeg ved at dividere den her brøk med h. Når jeg siger h divideret med, altså et tal divideret med et brøk, så svarer det til at gange med den omvendt. Derfor så kan jeg omskrive det her til y lige med h gange r divideret med 1 minus 1 plus r koblet i minus n. Nu vil jeg så indsætte mine værdier i den her formel. Så jeg kan se, at jeg har h, som var 5.000 kroner. Ydelsen bliver så 5.000 gange r, renten, som var 0,008, divideret med 1 minus 1 plus r, som igen er 0,008, opløftet i minus n, og n var jo 12. Det her er altså udregnet til 438,6 kroner.